ingen destroyer på det andet hold. Der er ingen destroyer på det andet hold, der er kun dig og mig. Hold kæft, du kan gøre tonsvis af skade, hvis du kan holde dig skjult. Du kan jo sådan set gå frem og hunt. Nej, jeg tror sgu jeg venter lidt på at få de andre med, så jeg kan have nogen til at spot for mig, hvis jeg lægger et røgslør. Jeg skal jo leve af mine guns. Kun sommeren, jeg ikke er forkølet i. Så vidt jeg ved, jeg ikke er allergisk over for noget udover bier. Tvivler på, det er det, der gør mig snottet. Gør det heller ikke bedre, at jeg ryger. Drag på ham. Det er bare inden jeg begynder at skyde på ham. Jeg tror ikke, han er alene indtil videre. Halvig destination. Ja, jeg kan bare ikke se ham. Gemmer han sig bagved.
gik på land uden grund. Efterhånden nej. Nej, behøver du ikke. Jeg kom til at æde nogen af dem. Og Kongoens. Ja, den detekter også mig, så du er ikke alene.
Du kan da prøve. Så er vi jo også ikke tid.
What? Og så slutter man også dagen på et højdepunkt. Kan man få en langvarig flotting, den æder med mange point.